Sundhedsdelen, det kan vi se, at det er det, som der kommer til at virke i fremtiden, hvis vi skal have bedre effekt af at få vores borgere tilbage på arbejdsmarkedet. Vi håber på, at vi kan få nogle indsatsmuligheder over for vores borgere, så vi er samarbejdet med private og også med praktiserende læger for eksempel, sådan så at ja, vi bliver mere effektive i det, vi gør, at borgerne får en bedre tilbud og er mere motiveret og også hurtigere kan man sige, slipper ud af, i hvert fald hos mig, i kommunens klør, og have deres eget liv.